Det du står med, det er, hvad er det, det er? Det er hjulene til de der tre kanoner, vi skal bygge ud på skibet. Og de vil lave en hel masse småstøvler. Sådan en her, den er jo lavet af, vi har lavet to padder. Det her, den er lavet af 10 stykker. Og så til sidst, så har vi lige de to plader sammen. Og så står den fine runde. Ja. Og nu skal der jo så, nu skal der skabe en firkant ud af den på midten. Skal der jo, det skal være en på hver side. Det bliver sådan set nogle udskiftelige lejer, man havde i gamle dage. Fordi dem at skifte hjulet, så skifter man bare det, hvis det bliver slidt. Altså der hvor akslen kører igen. Okay. Akslen, er den firkantet eller rundt? Den er rundt. Den er firkantet, men så den drejer rundt det stykke, hvor hjulet sidder. Så det er hele akslen, man skifter, eller? Nej, det er jo... Det er kun en firkant, der er 30 mm tyk, og som er 150 mm gange 150. Den skal sidde her. Der skal så være et hul i, et stort hul i hjulet. Sådan, ja. Så er der sådan en faktisk en lejeplade på hver side. Den bliver fræset halvt ind i hjulet også. Ja. Det er, vi har større fræsearbejde inden. Alt er klar. Ja, det får vi nok lov til at følge også. Ja, ja. Og så skal der nogle, jernbeslag herude. For at holde træ. På hver side, fordi de her, der ligger rundt på den anden led. De her, hvis de står lovret, så står de her valgret. Ja. Og den måde, de er limet sammen på, er det med fisk ligesom... Det er med sådan nogle fisk også, så vi kan styre det. Ligesom vi har set rapperterne, eller siderne, de er limet sammen. Ja, godt. Og så inde i midten, der har vi også, hvis vi skal rette noget træ af, så har vi været over i Vemmelev tømmerfrem. Det er noget lettere end at komme ind på